Goddag. Det er den 28. juli 2016. Jeg hedder Michelle Rasmussen, næstformand for Schiller-instituttet i Danmark. Jeg har været aktivist med Lyndon LaRouches politisk kampagne siden 1974. Først i USA og så i Danmark. Jeg inviterer dig til at lære Schiller-instituttet at kende og til at kontakte os. Verden er i en dyb krise, en civilisationskrise. Det er en brydningstid. Det kan blive meget værre med en fuld finanssammenbrud, sat i gang måske af de italienske banker, som er i krise, sågar Deutsche Bank, som står øverst på listen af de store systemkritiske banker, som faktisk teknisk er bankerot. Det kan være krig med Rusland og Kina, for at dem, som gerne vil forhindre, at de nationer får an til at skabe en økonomisk, en alternativ økonomisk politik. Vi oplever efterdønninger efter Brexit-afstemning i Storbritannien, og det har rystet hele EU. Men det giver os nogle muligheder. En ting, som Helge Zapp og Lyndon LaRouche har krævet, det er en redningsplan for Deutsche Bank, men på betingelse af, at Deutsche Bank vender tilbage til det ånd, det var, da Alfred Herrhausen var chef tilbage i 1989. Hvor han havde en produktionsbaseret politik for banken, hvor han kom ud for at krav om en gældssanering for de fattigste lande og for økonomisk udvikling for Østeuropa. Det var dengang, det stadigvæk var inden Berlinmurens fald. Vi kan takke ja til samarbejde i stedet for krig med Rusland og Kina, for at bygge en ny silkevej hele vejen fra Asien til Europa. Vi kan udvide det til at blive en verdenslandbro, en bro over land, gennem Sydvestasien, hele vejen ned til Afrika. Vi kan følge tråden, der er kommet til syn med de nylige afsløringer om Saudi-Arabiens rolle bag den 11. september 2001, og før den tråd til den nuværende britisk imperiumfaktions rolle bag terrorisme. Og så kan vi takke jer til samarbejde med Rusland for at bekæmpe terrorisme. Og så for den fjerde kan vi skabe en ny renaissance, både en klassisk kulturrenaissance baseret på de største opblomstringstid, som hver kultur har oplevet. Vi kan også skabe en videnskabelig renaissance med at vende tilbage til videnskabelig og teknologisk fremskridt, med at bygge moderne atomkraftværker og skabe forskning, så vi kan udvikle fusionskraft. Vi kan virkelig sætte et nyt program for at tage ud i rummet og for at lave de optagelser, som har kunnet forbedre arbejdskraftens produktivitet gennem videnskabelig og teknologisk fremskridt. Vi kan se, hvilken magt skønhed har, når vi omsluger folk med skønhed, så har det en stor magt til at forædre mennesker. Og det er det, som Friedrich Schiller stod for, specielt i sin æstetiske brev om menneskehedens opdagelse, som var faktisk skrevet til den danske prins Augustenborg. Det var for lang tid siden, men den slære gælder stadig.
Så jeg siger til dig, jeg appellerer til dig, lær Sjæleinstituttet at kende. Vi står over for store farer, men der er også store muligheder i sådan en brydningstid til at skifte over til et nyt paradigme. Lær os at kende og kontakte os. Tak. Hej.